Stigningsnedbør og Andesbjergene. Stigningsnedbør er blandt andet, når en luftmasse bevæger sig over et bjerg, som I kan se her. Trykket falder, jo længere at den her luftmasse bevæger sig op ad bjerget. Og det koster så energi, hvilket så også gør, at der sker en temperaturændring i den her luftmasse. Og det kaldes så adiabatisk afkøling. Når den bevæger sig op ad bjerget, så falder temperaturen med 0,5 grad per 100 meter, den bevæger sig opad. Og det betyder så, at den afkøles fugt adiabatisk, som der står nedenunder skyen her. Når luftmassen så bliver afkølet, vil det gøre det, at dens evne til at indeholde vanddamp bliver dårligere, og derfor må den, når den har nået sin absolutte fugtighed, bliver den nødt til at afgive noget vanddamp i form af nedbør, som den så vil gøre hen ad vejen op på toppen af bjerget. Når den så skal ned igen, har den jo afgivet sin største del af sin vanddamp her på den her side af bjerget. Men herhen igen, så er der ikke noget tilbage at afgive af, og den bevæger sig derefter ned ad bjerget, hvor den så sammenpresses igen på grund af et højere tryk, og så opvarmes den 1 grad per 100 meter, den så bevæger sig ned ad det her bjerg. Det er også lidt om stigningsnedbør. Så kommer vi til Sydamerika. Og Andesbjergene, de ligger lige her. Og herhen, der ligger Amazonasfloden og den store regnskov, som vi ved ligger derhenne. Og Andesbjergene bevæger sig stort set hele vejen langs med kysten, ved kysten af Sydamerika. I Andesbjergene er der rigtig meget stigningsregn, forekommer der stigningsregn, og det skyldes så de her varme havstrømme, som er på den østlige side af Sydamerika, som så fordamper op i luften. Og så kommer vindene fra øst af og blæser derved de her fordampede luftmasser ind over land, hvor det så falder i form af nedbør. Der falder rigtig meget her omkring i januar, blandt andet ved regnskovene, og I kan se her, at der falder rigtig meget nedbør lige her. Men der falder altså også noget hernede, som så kommer fra vest af i stedet for. På grund af de her vinde, der så kommer ind fra øst af, de blæser ind over Andesbjergene. Så på den vestlige side sker der jo stigningsnedbør, hvor de så går op og afgiver deres vandmasser heroppe af. Men så skabes der det, der hedder regnskygge på den anden side. Som I kan se her, der kommer vindene derfra, og der skabes så rain shadow, som her er blevet til Atacama-ørkenen, som er et af de tørreste steder på jorden, hvor der i gennemsnit falder 1 mm regn årligt. Men hernede, fordi at vindene de kommer fra vest, så skyller vanddampen, der kommer ikke lige så meget som op fra den her side af, men der kommer der noget, det går herind over og falder så i nedbør her og skaber en regnskygge hernede. Den er dog ikke lige så tør som Atacama-ørkenen. Men på den anden side, der regner der til gengæld rigtig meget, hvor det så løber ned af her mod i Amazonfloden og giver rigtig meget vand ud til den. Det var det, så det
og de omkring 7.000 meter høje Andesbjerge og stigningsnedbør